Jeg hedder Russell, jeg er 22 år. Jeg hedder Mirage, jeg er 18 år gammel. Han ved ikke, hvad der venter ham. Hjertelig velkommen til Humble Fight. Jeg sidder i dag med... Din hovedkommentator, HTWATDB. Du er ikke hovedkommentator. Jo, det er jeg. Hold nu kæft. Nej, seriøst. Skal vi lige tage det seriøst? Prøv lige at introducere dig rigtigt. Der er ikke nogen, der kender dig. Prøv lige at introducere dig rigtigt. Hvad sker der alle sammen? Jeg hedder Abdul Habib Afzali, og jeg er fra Afghanistan. Og jeg arbejder som pædagog med... Hvad er det, vi skal se i den her episode? I dag skal vi se Humble Barber Fights Fight Night. Er det ikke sådan noget, man kalder det, eller hvad? Ude på gaden. Jeg er faktisk meget spændt på det her. Ja. Vi skal se de første 4 ud af 8 kampe i 8. dagsfinalen. Ja. Hvad er din forventning? Min forventning er helt sikkert, at det her det er en gruppe af mennesker, som er rigtig gode venner til dagligt, men har nogle indre dæmoner, de gerne vil ud med. Og de indre dæmoner, de skal ud nu. Hvorfor tror du vinder i dag? Jeg tror, jeg vinder i dag, fordi... Eller jeg skal ikke tænke over det. Ja. Fuck, men jeg tror ikke, jeg vinder i dag for hver det, bror. Kom med noget selvtillid. Okay, det er rigtigt. Det her Filipino Power. Manny Pacquiao, fam. Bomberklart. Jeg vinder i dag, fordi jeg har Gud med mig. Det har Russell ikke, så jeg spiser ham af den grund. Russell, han er meget mindre end mig, selvom vi vejer det samme. Jeg kan godt lide, jeg har lidt mere muskel på ham, og jeg har en erfaring, jeg har gået til boksning en smule. Nu viser jeg ham. Jeg viser ham haram moves. Og hvad er boksning uden en dommer? Så der er en dommer med. Ej, fuck det lort. I boksning og i fodbold og i alle mulige andre sporter, der er der jo også en dommer med, og det er der også i dag. Det er der bestemt, så ham skal vi også lige se. Muleke Chanda, professional MMA fighter. Skal du lige have været? Ja. Muleke Chanda, professional MMA fighter. Jeg skal være boksedommer. Vi skal ikke snakke lort om ham der. Reglerne i dag er 3 gange 2 minutter. Hvis de ikke følger reglerne, så bliver de diskvalificeret. Eller de kommer i ring med mig. Nu skal vi komme i gang med kampen. Vi er klar. Jeg er så klar til at se min fætter smaske livet ud af en filipiner. Kom så, Afghanistan! Han smadrer ham i år. Øj! Er du gal, mand? Så Hvad er det der, bror? Filipino, mand. Oversized lifting club. Giv ham en på lampen, mand. Sæt ham tilbage til Asien. Ja, ellers ikke. Jeg er selv fra Asien. Okay. Jeg elsker dig, min bror. Jeg elsker dig, fætter, mand. Jeg vidste du altid, hvad min fætter siger i sandskassen. Okay. Jeg giver lidt tilbage. Ja, okay. Nu kommer den der. Ej. Hvorfor er de ikke begyndt at kramme endnu? Krammer de ikke meget i boksning? Ja, men det er sådan, det tror jeg godt, kun man gør, når man er professionel. De andre forstår det ikke. Jo, så kig min fætter. Han er også lydende. Kig Mirage. Jeg svarer på at kig Mirage. Men man skal altså heller ikke undervurdere, hvor hårdt det er at bokse på. Det er det virkelig. Og jeg håber, han nok out ham. Ej, nej. Jeg føler... Slag, mand. Træk vejret ind igennem næsen. Kom så, my Jim! Okay! Sæt dig ud af ringen med dig, mand! Ud af ringen med dig, mand! Det er en lige kamp. Jeg skulle ligeglad, det er min fætter, mand. Det er blod, det her. Hvad snakker du om, mand? Hold din fucking kæft. Er det en rigtig fætter? Ja, bror! Ligesom man siger, du ved, fætter. Ja, hvad er det der for noget, mand? Se, nu vil han ind og kramme. Ej, hvor vil han kramme ham. Giv ham en sød lille krammer, inden han får en boks lige i fjeset, mand, af min fætter. Kom så. Han er helt færdig, ham i de røde shorts, jo. Hver han ryger. Okay. Jeg bror, jeg tror, den er... Jeg tror, han ryger i anden runde. Han skal bare lige holde ud nu. Hvor mange runder er der? Der er 3. Okay. Jeg føler, han er meget utilregnelig. Du kan også se ham der, han er... Han er helt færdig. Han er meget erfaren, mand. Er du sindssyg? 10 sekunder. Hold i 10. Okay, jamen vi er klar til at se... Hvad med sådan det rent tekniske aspekt indtil videre? Hvad tænker du om det? Det rent tekniske aspekt, der synes jeg rent faktisk, at min afghanske fættermand, han har holdt hovedet meget koldt og holdt distancen. Forstår du? Ja. Er det ikke bare distancen, det hedder? Okay, giv ham en upperhood. Ja. Nej, må man godt slå i nakken i boksen? Nej, det er faktisk imod reglerne. Det er imod reglerne, og hvis han vinder på den, så er jeg nødt til at sende en klage. Det er en teknisk fallout. I forhold til det danske boksningforbund, så må man faktisk ikke slå i nakken. Nej, det er rigtigt. Så, det var fordi, at en bokser ved navn Ken Nielsen tilbage i 1960'erne, tror jeg det var. Ja, var det ikke det? Jo. Han blev både slået i testiklerne og i baghovedet. Det var han det? Ja. Og hvad endte det så med? Jamen, han blev lam både i tissemanden og i hovedet. Eller hele kroppen blev lam. Ja, bare tissemanden.
Men, okay, jamen, nu her under pausen så har vi lidt vurderinger. Hvad synes du så? Hvem tager første runde? Jeg synes, det er en fætter der. Ja. Han giver den gas, ikke? Hvor at, ham med de røde shorts, han er meget utilregnelig. Og jeg synes, vi ser mange højre sving. Ja, meget det der. Det virker som om, at Mirage han har retten til sin plan. Han er gået ind i den her ring med en plan. Vildt, at du er i familie med en, der er meget maskulin. Fordi hvad? Fordi du selv er meget sestig. Mener du det? Ja. Synes du det? Det synes jeg. Helt ærligt. Hvorfor synes du det? Du er bare dine bevægelser, din måde at snakke på, din mimik. Alt er bøsset ved dig. Jeg har ikke nogen yderligere kommentar til det her. Vi bliver cancel på det her. Nå, vi er tilbage i anden runde, og igen har Fetterman en plan, og jeg ved ikke, hvad det der er for nogen. Hvad er det for nogle slags jabs, han har lært derovre i Filippinerne, bror man? Det er ikke noget, jeg har set. Det er filippinske jabs, det der. Ja tak. Giv ham en. Altså, man skal ikke undervurdere ham. Han kan altså godt komme tilbage. Men han har også meget styr på sin defense. Kan du godt lægge mærke til det? Han har altid holdt hovedkolder op med paraden, og så styrer han sin defense. Så laver han en eller anden bevægelse der. Jeg ved ikke, hvad man kalder den, bror man. Altså, han slår lidt som en pige, det må jeg bare indrømme. Ja, det er næsten som at se dig. Bro, uden pis, ikke? Jeg vil gerne i ringen med dig. Det mener jeg, det synes jeg godt, vi kan finde ud af. Det vil også være en god video. Det tror jeg, bestemt. Håb bliver dræbt. Håb dør. Vil du lige holde din kæft? Håb bliver voldtaget fuldstændig. Nu vil du lige holde din fede kæft nu, og nu er vi ligesom lige i gang med at se den her boksekamp her. Okay, men jeg kan mærke også på Mirage, der er lidt den der udholdenhed, den begynder at udfordre ham lidt. Lægger han det egentlig? Nej, det gør han ikke. Han er en mand af Gud. Er det ikke det, man siger? Og det der slå dommeren i hovedet også. Det skal man helst ikke. Man skal helst ikke slå den der. Det er også vigtigt i boksning, ved at man holder paraderne op. Og det synes jeg faktisk, de begge to er okay gode til. Jeg vil sige, den ene er bedre end den anden. Der er nogle parader, der bliver stående der. Selvfølgelig, altså, på Mirage, han er altså også færdig, men de begge to virker til ikke at have særlig god kondi. Det vil jeg ikke sige. Så bliver der klappet. Sikkert en anden runde, det var. Jeg synes, det var lidt sløv. Nå, nu går han over til ham og grammer ham. Synes du ikke, det var lidt sløv, den der? Hvorfor grammer du? Nå, han er var det teknisk knockout? Det var en TKO? Og vi har en vinder på TKO. Og Mirage. Hey! Hvorfor fanden udtaler du dit fætters navn forkert dig? Hallo. Fald ned, ikke også? Ser han også den her video, der? Ser han også en relation med det, hvor man all. Jeg tager et L for Mirage. Jeg har ikke trænet op til det her. Og samtidig med, at jeg begynder i går, men det er ikke en undskyldning. Som sagt, jeg tager et L. Jeg synes, Russell han kæmpede rigtig godt. Det haram moves, han sagde, at han ville lave på mig, det virkede ikke. Tillykke med sejren, Mirage. Du kæmper godt, og du er hissig. Det var en meget spændende kamp, og vi vil sige, at Mirage han tog rent faktisk sejren meget sikkert. Den hiver han sikkert med hjem. Jeg synes allerede for de første 30 sekunder, der kunne man godt mærke, at det var ham, der ville gå med sejren. Men det værste er ham, der Russell han ser, han ligner faktisk en farlig type. Altså han kan godt ligne sådan en filippinsk japansk ja, lige præcis en kung fu pisse eller den der. Men det lykkedes ham ikke desværre, og Mirage går videre til næste runde. Så stort tillykke til Mirage for at komme videre. Efter en meget heftig kamp 1, så skal vi nu videre til kamp 2, og lad os få set, hvem de næste to bokser er. Jeg hedder Buster, 19 år gammel. Jeg hedder Victor, jeg er 20 år gammel. Han ligner en, der godt kunne have hovedrollen i krummerne. Han er bare lidt en svans. Jeg tror, jeg vinder i dag, fordi min konkurrent han er en lille skelet. Jeg tror allerede, han er bange for mig. Han sidder derude og piver allerede. Han snakker bare lort, så har han ikke noget bokseerfaring. Det har jeg heller ikke, men jeg tror stadig, jeg vinder. Ud fra hvad jeg har set, så tror jeg faktisk også, Victor han vil tage den her, fordi at jeg synes Buster, han virker lidt slatten. Ja, lige præcis. Han virker meget slatten. Sådan slasket. Ja. Og så ser han alt for uskyldig ud. Enig. Men samtidig, så skal man aldrig undervurdere bokser, der ser uskyldig ud. Hvad er dine predictions? Hvem hælder du Jeg tror simpelthen... Victor? Nej. Og Victor, jeg går med Buster. Jeg går med Buster. Victor til den højeste, ikke? Jeg tror, at Buster han tager den her. Han har en plan. Jeg trækker det tilbage. Victor han tager den her sejr. Jeg ved ikke, hvad fanden du har gang i, Buster. Jeg kan ikke engang finde ud af at sige parade ordentligt op, mand. Ja tak, en right hook, der siger spare team, mand. Så har jeg aldrig været så forvirret før. Jeg kigger på to idioter. Jeg kan fortælle dig, at det der sker lige nu, det er, at de giver jabs og en low jab. Hold kæft, de er dårlige til at bokse, det må jeg bare sige. Kom nu, stik ham en low jab. Oj! Kom nu, Buster, mand! Det er Victor, vi hæber på. Var det ikke Victor? Men Buster, det er sgu da synd for Buster, mand. Han skal sgu da lige tage sig sammen, mand. Står som en eller anden svans. Kom nu, Buster. Ja, kom med de lange arme, bliver der sagt ude for publikum, og det har han helt ret i. Jo, kan vores dommer ikke lige snart tage over, eller hvad? Oj! Buster, kom nu væk!
Prøv lige at høre her, det var nogle meget flotte jabs der fra Buster, han er fra helt Victor færdig. der. Han er helt færdig, Buster. Jeg bliver så sur af at se det, at jeg smadrer Buster. Jeg har lyst til at smadre Buster. Det tror jeg ikke engang, du kan. Det må jeg være ked af at sige. Selvfølgelig kan det det. Prøv at høre, der er noget, men de har en fordel med de der lange arme der. Især ham der Victor, du kan godt se hans arm, den er virkelig Buster er sgu da også lang arm. Men jeg kan godt lide Buster, han prøver. Der er i hvert fald noget forskel på det der reach der. Han skal altså ind og vise Buster. Boksning handler jo også meget om at være frygtindgydende i øjnene. Buster. Boks ham nu tilbage! For helvede. Lad være med at råbe. Undskyld mig. Jamen, jeg sidder lige her. Lad være med at råbe. Det er heller ikke dig, jeg snakker til, det er Buster. Kom nu. Han skal bare lige dukke sig ned og give ham en low jab. Og så en right swing left. Ej, Buster, for helvede, mand. Jeg bliver så sur på dine vegne, Buster. Der er et eller andet galt. Han gav ham et leverstød. Han fik et leverstød. Er det slut, eller rejser han sig op igen som en kriger? Buster, kom nu. Hvad laver dommer nu? Han tager ham bagfra. Ikke han har givet op. Buster er færdig. Han vil gerne have. Er det slut? Gå hjem og se krummerne med dig. Nej. Han giver ikke op. Hvis ikke han giver op, jo. Det går han. Ja, han er sgu færdig. Svans, Buster. Og vinder på TKO, Victor! Skud til Buster. Skud til Victor også. Jeg vandt, så jeg synes egentlig, det gik fantastisk. Det, der gik lidt galt, det var, at jeg jo ikke så god til at beskytte mig selv, så jeg tog nogle hårde slag på hovedet, som jeg ikke lige, det kunne ikke få mig til at blive ved. Kamp 2, den var måske ikke så teknisk, men der skete nogle ting. Der var 2 lange mænd, der slaskede hinanden i hovedet. Og Victor endte med at tage sejren med en TKO. Begge to, sådan, den måde de bevægede sig på og deres udseende. Jeg får sådan en slender-vibe i hovedet. Sådan noget begge to, Slenderman. Ja, Slenderman. Har du spillet det før? Ja. Jeg havde godt forestille mig, at Victor kom løbende bag mig i en skov. Ja. Det vil jeg ikke. Lange arme og libler i ansigtet. Og prøv lige at høre her. Men til gengæld, så tror jeg rent faktisk, det der afgjorde det var Victors reach. Det var det. Han havde nogle virkelig lange arme. Det var en blanding af Victors kæmpe reach, men også Busters fisse måde at bokse på. Ja. Ikke? Ja, det har du måske sagt. Er Victor en god bokser, eller er Buster virkelig svanset? Ingen af delene. Det var kamp 2, vi lige så. En af de lidt kortere kampe. Nu skal vi til kamp 3. Jeg håber lidt, der er nogle overvægtige i den her frisørsalon. 100%, men det ved jeg ikke helt om. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, ikke? Men at se overvægtige mænd slås, det stimulerer mig på en eller anden måde. Ja. Jeg hedder Hamid. Jeg er 27 år gammel. Jeg hedder Martin. Jeg er 26 år gammel. Der er nogen, der skal humble Martin for humble snart. Jeg tror, jeg vinder i dag, fordi at, jeg føler et enormt ansvar. Både over for mig selv og over for alle Martins ansatte og samarbejdspartnere og kolleger. De synes, han har fået storhedsvanvid. Jeg skal kæmpe mod min kammerat Hamid, som er vores altmulige mand. Og han har brugt 2 måneder på at træne op og har haft coach på, og han har sin kæreste og hele familien med i dag. Så det er en mand, der tager det seriøst. Jeg tror, Martin han taber i dag, fordi at han var i byen i går. Han har levet det vilde liv op til den her dag, hvor jeg i modsætning til ham har taget mig mere eller mindre sammen og fået trænet op til det her. Han er min favorit. Er det? Det ved jeg godt, hvorfor han er. Nej, det bliver nogle hårdslag det her. Au for satan, der bliver allerede okay. Dum, mand! Kæft nogle hårdslag, der bliver slået. Det er det, vi der kalder... er altså kraft i de der slag der. Det er det, vi kalder et rockerslag, det der. Men han ligner også lidt en rocker, kunne ikke? Jo, han er en lille rocker. Okay. Dum, mand! Men han er venstrehåndet jo, kan vi se. Kom nu, Hamid. Ind og giver ham et arabisk flyvespark eller et eller andet, mand. Ja, tak. Vis ham, hvad også araber kan. Jamen, men jeg er lidt bange for, at de bruger meget af deres energi lige nu. Altså, Hamid, jeg ved ikke, hvor meget energi han har, men der er nok ikke særlig meget tilbage. Han siger, han ikke skal slå ham i hovedet. Men det er boksning, Hamid. Martin, han er altså også hurtigt bevæget. Det er nogle hårde slag også. Meget... Men spørgsmålet er, om det går skade? Ej, det var med en god dodge, det der. Martin, han bruger alt for meget energi. Det kan godt være, han bruger alt for meget energi. Spørgsmålet er, om Hamid har energi. Han lidt var allerede forpustet, inden han gik op i ringen. Han blev forpustet på højre arm. Men Martin, han bruger... Men jeg tror simpelthen ikke, der er... Prøv at se, hvor meget energi Martin lægger i sin slag. Han bruger alt for meget energi, tror jeg. Ja, men det virker ikke, som om det påvirker Hamid. Hamid, altså der er ikke noget, altså når Hamid bliver ramt, så sker der ikke noget. Nej, det er jo det. Altså,
kan jo høre det. Jeg kan jo høre slagene. Det gør ingen skade, det der. Kom nu, Hamid. Slå ham tilbage, Hamid. Ja tak. Okay. Nu siger jeg noget, der måske er lidt racistisk, ikke? Ja. Men Hamid, han er jo også araber, ikke? Går ud fra. Så han er et eller andet i hvert fald. Han er vant til at blive slået derhjemme. Ja. Så måske kan han bruge det i boksen. Det tror jeg, du har ret i. Fordi det tydeligvis, han står og fejrer det nærmest. Men altså, det er jo som om det ene skade gør på ham. Men jeg vil sige, ham der Martin der, de der muskler der, de kan dem ikke særlig meget. Det er jo bare ren og skær en facade. Altså, hvis han allerede står og træt efter en runde mod Hamid, altså. Kom nu lidt, bror. Tag dig sammen, Martin. Tag dig sammen, men jeg overtager de fucking for Humble Barbers salon. Ej, men jeg synes Martin rent teknisk, så synes jeg, han har været den bedste bokser indtil videre. Ja, han har i hvert fald ramt nogle slag. Ja. Men der har også været lidt fra Hamid af, og det handler også meget om defense, og han har lidt en fordel. Fordi det er ikke kun paraderne, der er defense her. Jamen, Hamid, det er rigtigt nok. Hans forsvarspositioner og positurer, de er rigtig gode. Lige præcis. Og du så også godt den der lille undvigelse, han lavede der. Det er der ikke særlig mange mænd, der kan. Men havde Martin ramt ham på den, så tror jeg, han var færdig. Men han ramte ham ikke? Nej, det har du ret i. Det er jo lige præcis det, der gør den store forskel. Jeg synes, Hamid, han ser så nuttet ud. Jeg synes, Hamid, uden pisse, han ser nuttet ud. Synes du det? Ja. Hvorfor? Som sagt, jeg har et eller andet med typen med. Men jeg synes da godt nok, det er lidt... Det er lidt svagt, at Martin allerede sidder ned og rækker armen op i vejret. Altså, kom nu lidt, bror. Du er op imod en mand, der vejer 1/10 af et ton, altså. Ja, men jeg vil lige sige, at hvis ikke Martin vinder den her, så bliver jeg altså stadig overrasket, fordi jeg synes, han er en dygtig teknisk bokser. Det synes jeg. Okay. Kom så. Lad os se, hvad der sker nu. Okay, en jab lige til hovedet. Okay! De begge to jeg tror, han har fået noget at vide af sin træner, der virker. Får han lige slag ned i pikken. De er begge to meget aggressive boksere. De er ikke bange, nogen af dem. Det kan man godt se. Kom så. Rigtig godt slag til hovedet. Op med paraderne, Hamid, mand. Kom nu. Ja, okay. Men Martin, er han lidt pigefornærmet, eller hvad? Ja, men der er ikke så meget over de der muskler der. Altså. Jeg synes godt nok, det er skuffende at se det der. Jeg kan bare sige til jer piger, der holder øje, ikke også? Det hele handler ikke kun om musklerne. Nej, det handler om størrelse. Nej, personen. Nå, ja, selvfølgelig. Det handler om personen. Og han får altså nogle gode, han får nogle gode jabs. Det gør han virkelig. Jeg er lidt bange for det støder Hamid lidt. Nej, han ser lidt chokeret ud. Men Hamid, han har altså glemt at have paraderne op. Kom op med de parader, Hamid. Han glemmer fuldstændig paraderne. Men kan han lave en lille kontra? Kan han det? Kom nu. Nej, det lignede Hamid var overvejet at sparke ham i hovedet der. Jeg synes, de er jo begge to meget sådan macho-agtige, ikke? Men de begge to er også lidt pide. Ja, jeg synes ikke det... De bliver lidt kede af, at de bliver slået i hovedet. Er runden overhovedet overstået? Overhovedet ikke. Det er bare to gamle mænd, vi ser på. Hamid, kom nu, mand, ellers han sender dig på en omgang fejning igen, mand. Hamid, han er helt... For helvede, mand, ellers jeg barberer min nos, så skal du feje det op, bror, mand. Kom nu, Hamid. Hamid, træk vejret, mand. Ind igennem næsen og ud igennem røven. Jeg synes, Hamid har haft det dårligste... Jeg skal lige have min grills på plads. Ja tak, Hamid, Han er stået ind på Martins mave der. Hamid, hvad sker der? Er du færdig, eller hvad? Nej, det er hjelm, det er bare hjelm. Ja, det er hjelmen. Hamid, han har så mange undskyldninger. Okay. Ved du, hvem han minder mig om? Har du ikke set den der dreng? Ham der den lidt buttede dreng i Odense i vores mose. De spytter på os! Ja, jeg synes, Hamid ligner ham lidt. Det kunne egentlig også godt være ham, fordi hvor gammel er Hamid? Var han ikke sådan noget 23 år? Og hvis du går 10 år tilbage, så var han jo 13. Så det kunne egentlig godt være. De spytter på os! Martin spytter på mig! Hamid, det er på tide, du spytter tilbage nu. Nu viser du fandme, hvad du duer til. Jeg synes godt nok, det har været en episk kamp, det her. Ja. Det virker til, at... Det har været den bedste fight. Fordi det her, det har været en reel fight, det her. Jeg synes, det var meget lige. Store handløver, der har kæmpet mod. Fuldstændig. Altså, teknisk, der er ikke helt. Der er jo det der meme for tiden. En gorilla versus 100 mænd. Ja. Der tror jeg, Hamid og Martin begge kunne tage en gorilla. Tror du det? Ja, 1 mod 1. I hvert fald Hamid, 100%. Den ene er jo allerede en gorilla, så jeg ved ikke lige helt, hvad du mener, bror. Og jeg snakker om Martin. Okay? Så slap af.
Skål derude. Ja, så tror jeg, hvis vi har trukket vejr længe nok, nu går vi i gang. Ja, tak. Jeg har aldrig set en boksekamp, hvor der er blevet trukket så meget vejr. Kom nu, Hamid. Det er jo helt... Og det værste, Hamid, synes han jeg, er at rystet han giver, men han giver ikke op. Men de begge to er rystet jo. Det er en meget dramatisk kamp, det her. Det er jo lige før, den ender uafgjort, hvis ikke der sker noget snart. Kom så. Oj, det var en god left jab, det der. Nej, men igen, der er ikke kraft i Martins jabs. Vil du have en? Meget gerne. Sidder lige derude, bror. Kom nu, Ja. Kan du se? Men han har kørt ham træt. Ja, men de begge to er helt flækket, bro. Prøv at kigge på dem. De ligner nogen, man ser kl. 4 om morgenen. Altså, hvis du spørger mig, bror, så synes jeg, at Hamid ser mere frisk ud end Martin. Synes du det? Ja, det gør jeg. Så skal han bare køre på nu, jo. Hvis Martin han er færdig. Okay, jeg trækker det tilbage. Hamid han ser ikke færdig ud. Hamid, kom nu de sidste 10 sekunder, mand. Det er det sidste motion, du laver i år. Giv ham, knock! Vis ham, hvad fuck de pedeller, de kan, mand. Er han pedel? Helt jeg synes, han. Er det ikke det, vi kalder ham? En altmulig mand, er det ikke det, vi plejer at kalde dem i folkeskolen? Han laver alt muligt, han er bare pedel. Han er her bare, Hamid er her bare. Hvad laver Hamid? Jeg vil oprigtigt gerne vide det. Kom nu. Ja. Kør nu på ham. Rigtig godt slag til leveren, det der. Han skal udnytte den Martin, han er så træt. Han skal bare blive ved, Hamid. Så, nu skal der slås. Slå nu. Boks. Fuck, de er helt færdige. De er jo helt færdige. Hvad tog du af munden der? Hvad? Det er bare til alle de unge, der ser med. Øj, Martin. Ja, det der minuspoint for, der skal fucking minuspoint for det der, ikke? Seriøst positivt overrasket over Hamid. Skud. Jeg er meget negativt overrasket over Martin, fordi hold kæft, hvor det ringer. Det er over. Han kaster simpelthen håndklædet i ringen. Nej, gjorde han ikke. Gjorde han ikke det? Det Jeg tror, det var klokken. Nej. Han kaster sgu håndklædet i ringen. Kaster han håndklædet i ringen? Hamid er den nye chef for Det er løgn. Så I siger til mig, at Hamid han har taget sejren. Jeg er fucking stolt af ham. Ja, det er sygt, det her. Vi rykker ham fra pedel til rengøringsmand. Hvad siger vi til det? Stort tillykke, Hamid. Hey! Og vinder på TKO, Hamid! Kæft, og det er fandme svagt af Martin der, altså. Jeg tror ikke, du skal i fitnesscenter mere. Jeg tror, du har noget andet, du skal lave end... Martin, tilmeld dig Paradise i stedet for at lege som Martin. Jeg kan kun takke min klub og min coach for god support og god træning. Det er alt sammen dig, bro. Det er alt sammen dig. Klart. Jeg har bidt mig lidt i røven. Jeg var i byen 2 dage streg. Måske. Men fuck det. Altså, jeg er egentlig bedøvende ligeglad med, hvem jeg møder. For at være helt ærlig. Jeg kom af én grund, og det var for at humble Martin for humble. Og det lykkedes jo. Tror du, han kommer til at snakke om den her kamp hele sit liv? Det tror jeg bestemt. For hver gang han træder ind ad døren i Humble Barbers, når han får at vide, at han skal rydde op, så siger han, hey, bare lige så du ved det, jeg har flækket dig i en boksekamp. Præcis. Og så rydder han op. Tror du det? Så går han tilbage til at rydde op. Han har ikke andet valg. Nu skal vi til kamp 4, og vi skal se de kæmper, der skal kæmpe der. Jeg er Uffe, og jeg er 15 år gammel. Jeg hedder Samir, og jeg er 17 år gammel. Fuck om jeg kan købe øl, mand. Jeg smager mig alligevel. Det ligner jo nogen på 14, jo. Jeg tror, jeg vinder, fordi jeg er 3 år ældre end Uffe. Jeg er stærkere, jeg er større, ser bedre ud. Jeg vinder i dag, fordi jeg har mentaliteten til det, og ham der Samir der, han har spillet lidt smart på seneste, så jeg flækker ham i dag. Du er 2 dværge, der skal op mod hinanden. Jeg tror, Uffe han taber i dag, fordi han er en sød lille dreng. Han er lavere end mig. Han klipper ikke lige så godt. Mig og Sammys beef er ret intens, fordi han godt kan lide at spille lidt smart. Samir, han har det hele i munden. Jeg tror, han har det hele i munden. Jeg tror helt sikkert, Uffe Holm, han tager den. Det har du altså også lige om lidt. Nå, lad os se. Okay, spændende. Det er 2 unge, friske fyre med masser af energi. Og prøv lige at se Samir. Prøv at se, hvor nonchalant han er i sin bevægelser. Kom nu. Prøv at se Samir der. Jeg skal snart give dig Samir, hvis du ikke står. Prøv at overveje, hvor nonchalant han er. Han er røvlig glad. Han er også hurtig på fødderne. Han bevæger sig jo helt cool, jo. Oj, men prøv lige at høre her. Okay, shit, mand. Men jeg er lidt bange for, at Uffe han bruger al sin energi lige nu. Du skal lige slappe af, Uffe. Tag det helt igen, roligt, han er kun bror. 10 år gammel. Altså, han har jo masser af energi. Det er godt, du skal skynde dig, bror, mand, og blive færdig med din fucking lektier. Prøv at se Sammy. Helt laid back. Tager det helt roligt. Stresser ikke. Sammy han holder. Og han står bare fucking bokser ud i luften. Hvad er det, han er gang i? Du går og står og jabber i luften. Okay. Det er altså også det er 2 modige boksere, men Sammy er lidt mere tilbageholdende, ikke?
Jeg tror, der er en plan med det. Ja, det tror jeg tror nemlig lige præcis, der er en plan med det. Det tror jeg også. Og det er knock the fuck out af Uffe, mand. Uffe er også meget store armbevægelser, ikke? Jeg tror altså, Uffe han kører død, tror jeg. Uffe han står og blokerer slag, der ikke engang bliver givet. Altså, for helvede Uffe. Men ingen af dem rammer jo heller. Ja. Den her kamp her. Okay, han får... Okay, en lille right hook derfra. Som du sagde, Sami har en plan med det. Men de skal altså også komme væk fra de der hjørner, fordi det er noget af det værste, du kan i boxing, det er at blive trængt op i krogen. Det er det fuldstændig. Kom nu. De rammer jo ikke en skid. Ja, jeg kan godt se de der slaskede arme, han har lige nu, det kommer ikke til at holde lang tid. Det holder ikke. Sami kommer lige med jab der. Han fik... så du, hvordan han lige rystede med hovedet? Han kunne godt mærke den der, det kunne han rigtig godt mærke. Og nu til de væk op. Øj. Wow, det er smukt at se. Okay, der får han også... Ja, men der er ikke noget kraft i det der, bror. Der er ikke noget kraft. Er Sami også træt, eller hvad? Okay, først... Hey! De bliver ved. Kongen af ringen, Sami, slap dig fucking af, mand! Han er 14 år gammel, lad ham dog være, mand. Hvad er det her for noget? Hvorfor fanden står der en fucking voksen mand og slår en 14-årig knæk? Hvorfor sidder vi to voksne mænd og kommenterer på børn, der på 10 år? Det er jo næsten lige... Det er sgu da også mærkeligt. Det er på grænsen til at være pædofili, og... Det er noget værd, bare. Det er Altså, jeg synes Sami, det virker da ikke til, at han er træt. Jeg synes, at politiet skal have en snak med, hvem end der har holdt det her arrangement. Det skulle da fucking ikke gjort, der er en 14-årig knæk, der står for tæsk af en eller anden araber. Nej, det er faktisk lidt mærkeligt. Altså... Ved du, hvad der sker med men det gør man jo også, det gør man jo også i jeres kultur. Det er jo lige også det der, når folk har fødselsdag, så smadrer I også hinanden. Totalt mærkeligt. Ja, men er du ikke også selv en del af os? Nej. Nej, det er sgu rigtigt. Det er ikke. Du spiser trods alt svinekød. Ja. Fucking arbejde. Må jeg nu ikke spise svin? Nej, det var ikke dig, jeg selv siger. Jeg snakkede til Uffe. Nå, ja. Hvad tænker du? Hvad er dine predictions her? Jeg tror simpelthen, Sami han har sparet energien til, at det er nu, han går løs. Jeg tror også, jeg tror, at der kommer en masse slag fra ham af nu. Som se, de fedtboller også hinanden. Kan du se, hvad jeg siger? Kan du se, hvad jeg siger? Bum, bing, bag. Og albuer også. De giver den gas. Men de er også uvenner jo. Ja, de hader også hinanden jo. Ja, det er fedt at se. Vi har heller ikke set noget blod endnu. Nej, det synes jeg, der mangler lidt. Kom nu selv. Sami, han er så Sami, du skal til i gang, bror. Kom nu, mand. Ja, da. Okay. Ja. Uffe, goodbye. Good night and go well sleep. Altså, Uffe, han skal også til at komme i gang, ikke? Fordi ellers så ryger han altså. Kom nu, din donkey, mand. Så står ham der fra første runde. Hele vejen, mor! Hold din fucking kæft, man. Du røver ud. Du kan fucking teknisk af det, mand. Det skal altså væk fra de der kroge, mand. Ja, bror, det er sgu da klart, at han fucking taber. Han hedder Uffe. Altså, bror, hvornår nu er han 14-årig Uffe? Bror, hvad fuck er det for noget, bror? Nu vil det lige ramme. Kom nu. Synes det er lidt svagt, den her kamp her. Der sker mange ting, men der sker ikke noget. Ja, præcis. Det er rigtig godt beskrevet. Altså, hvem tror du, der vil vinde? Hamid eller Sami? Jeg tænker Sami, han tør det ikke. Ja, tak. Sami, han kører altså nu. Kom nu, var du sur på ham, eller hvad? Hvad er det her? Okay, han skal lige have rettet sin hjelm også. Han skal have rettet sin hjelm med ham der, dommeren der. Hvad så, Uffe? Har du det godt? Kig ind i kameraet. Kig ind i kameraet. Kom nu, vis nu selvtillid. Giv os noget håb. Giv os noget tro på dig. Jeg faktisk ikke, man skal undervurdere Uffe. Han kan godt komme tilbage. Bror, han er 14 år. Han ligner jo ikke en på 14. Nej, det gør han faktisk ikke. Altså, han ligner en på 15. Så jeg vil give ham altså 14-årig knæk, der ser sådan noget ud. Det er stor respekt til det. Nu mangler vi bare skifte dit navn, så tror jeg, vi er der. Synes du virkelig, Uffe er så grimt dit navn? Bror, undskyld, jeg siger det, bror. Det er Uffe at være 14 år, bror. Altså, jeg kan forstå, hvis han hed Eik. Det er sgu næsten det samme, Uffe og Eik. Det er sådan i samme kategori. Ja, bror. Jeg har fandme aldrig Uffe er et pænt navn. Det er også pænt for nogen, der er 40 år plus. Nå, jamen, hvad tror du, der bliver visket i ørerne? Hvad tror du, Sami, han... tror du ikke snart, han skal til i gang? Altså, fordi jeg tror faktisk godt, han kan tage... Samis boksestil, ikke?
Jeg synes, den er meget arrogant. Synes du det? Ja, det synes jeg. Fordi han ikke gør en skid? Han gør ikke en skid, men han er meget laid back, og han er sådan bare command-agtig, men han gør jo ikke en skid til. Nej. Jeg synes godt, Sami, han arbejder trods alt i Humble Barbers, ikke? Jeg ser bare kampen videre, så... Godt, kom så, Sami. Lad os nu se, hvad du kan. Det er det her, vi har ventet på. Det er et spændende øjeblik. De er fandme gode, dem her. Jerry Toast, sponsor me. Ja, tak. Uffe er tilbage. Men det er som om, når Uffe han rammer, så rammer han også. Så du lige det mening? Så rammer bare ikke så tit. Jeg synes, Uffe han laver mange sukker-dæk-bevægelser. Det er som om, han hele tiden tager sit hoved ned til sin egen pik. Har du ikke prøv at lægge mærke til det? Fuck er det for et stød, det der? Hey, Sami. Nu falder du ned. Jeg ved godt, du hader din bror, men ikke det der fis der. Så du det? Han lavede albuen. Han staver streetboxerne. Det er jo fair nok. Alle knæk gælder. Smask ham nu ind over. Altså, hvis han holder ud, så er det vildt nok. Det må man give ham. Han giver ikke op. Nej, man kan godt mærke, at han er en løvehjerte. Det har han virkelig. Og så at være 14 år gammel og overhovedet stille sig op til det her, det er jo rimelig sejt. Kryds, firkant bliver der råbt. Øj! Sikke et slag lige til hovedet. Sami han kører altså kontra på ham. Så lige en pause. Okay, rigtig godt blokeret. Prøv at se Samis bevægelser, og benene også. Han må have noget boksererfaring, det tror jeg altså. Så prøv at se benene, bro. Han danser jo. Det er ligesom at se... det ser sort ud for, hvad hedder det... Uffe. Det er klart, dommeren står lige ved siden af ham. Jeg tror, Uffe mand, men... Okay, Uffe han er færdig. Uffe han er virkelig træt, kan man sige. Det er stadig spændende, synes jeg. Det er spændende, bror, men kom nu. Ja! Du har ham! Uffe er altså også ligeglad med at slå folk i baghovedet. Ja, men det skal han også være. Han er 14 år gammel, han har lov til det. Hvad sker der nu? Det er sidste runde. Ja, runde 3. Det er sidste runde, det her. Det er den afgørende runde. Hvad sker der? Der er også drama ude for ringen eller noget? Kampen er færdig. Okay. Yes, kampen er færdig, og... Hvad tænker du? Helt ærligt, så synes jeg faktisk, at... Jeg synes, de begge to gjorde det fucking godt. Det gjorde de, men jeg håber, at Uffe han tager den. Jamen, det tror jeg ikke, han gør. Tror du ikke det? Jeg tror... Sami tager den. Skud til Uffe. Jeg synes, du har et pænt navn nu. Det synes jeg. Skud til Uffe. Jeg synes overhovedet ikke, du har et pænt navn, men du gjorde det rigtig godt, min bror. Rigtig godt kæmpe. Respekt for det. Jeg tror, jeg vandt, fordi jeg tror bare, det kom ned til den, der var i bedst form. Jamen, jeg havde ikke energi til i dag. Jeg var ikke lige mit mood til det, men godt kæmpet, men fuck ham. Det var en kamp, der var spændende. Jeg synes ikke, der skete så meget den her gang. Nej, men som du også selv sagde, der skete rigtig meget, men også rigtig lidt. Lige præcis. Der var meget bevægelse, men de ramte den lige rigtigt. Vi glæder os i hvert fald til næste kamp og håber på, at vi møder 2 store kæmper. Altså prøv lige at skrive, hvem tror jeg vil knippe hvem i ringen. Mig eller altså hvem vil vinde? Altså du vil nok knippe mig, men jeg vil nok tæske dig. Jeg tror det er der, den er. Jeg kan lide, at vi starter det her med, at jeg siger, du er meget sexy, men det er mig, der fremstår som homo. Lige præcis. Jeg forstår heller ikke lige, hvad det er, der foregår. Du har snakket om, at du godt kan lide tænder på hyggemænd. Snakker også på det. Vil du lige lave sådan en lille så på det? Det demonstrerer til seerne, fordi du ved, det er også lidt svært at stå. Hvad er såkaldt dæk? Vis mig lige, hvordan man laver sådan en såkaldt dæk. Det er jo bare, hvor du bare ned i hovedet. Okay, så cutter vi.